det er heller ikke Brumos, det her. Det er Rosmap, så det kan være, at der har lyst til at se os. Nu er vi her, og så lad os lige køre op til højre. Vi har ikke engang været den der kæmpe nu. Det ligger først her ind til højre, vi har slet ikke været der endnu. Det er kæmpe. Vender bare hernede for enden her. Og kører ud igen. Se, hvor fint. Meget fin lille by. Se, der er jo et lille autoværksted her. Ja, det er så derfor, man ikke skal kigge så meget rundt. Som om man kan sove her et eller andet sted. Det er nok den anden side her. Der er sådan en rail yards. Vinde herinde. Det ved jeg ikke, om man kan. Du kan også vinde her. Ja, jeg kunne ikke vinde derinde. Men lad os trille ud igen. Faktisk godt køre derind. Så man bakker ind i princippet. Ja, man kan simpelthen køre ind her på den der rail yards. Og så er det fint.
lokomotiv her. Jeg tror ikke, det kører. Jeg tror ikke, vi skal videre her. Ja, nu skal vi sove også. Lad os komme op til hovedvejen. Det er en fin lille by, kæmpe med den der jernbane depots, hvad man siger på engelsk, rail yards, en jernbane depots, og hvis på dansk har vi garage. Hovedvejen igen op mod Murmansk. Minutter tilbage på kortet.
sådan som jeg kører lige nu. Det er som om, jeg kan bare ikke nå frem. Klokken 6 morgen, og så ved en et stykke, klokken 13-14 stykker, skulle der komme penge for to lange job. Ja, med to driver. Jeg den ene driver mangler kun en for at åbne long drive. Så skal jeg huske at tjekke, når den er sidst der kommet, så jeg kan skifte i skills. Ja, det har jeg vist, det kan jeg lige vise igen. Men stadig et godt stykke, 300 eller andet. Vi skal op til... Ja, Murmansk skal vi til. Og så er vi helt op i Ivalo og alt muligt. Den har vi, den by der. Så... Vi kan selvfølgelig også køre rundt her. Det er også russisk by, den her. Men det er ikke Ross Map, der laver det her. Det er ham, der laver nordlig Norge. Det er jeg ret sikker på. Det er ikke Ross Map. Ross Map har kun lavet vejen, ja, og gerne omkring herned hertil. Kan I ikke huske det? Eller hertil? Ja, Ross Map, det er op til et stykke herop. Men når nu er heroppe, moment, synes jeg, der, hvor skal vi så køre hen? Ja, hvis man kører den her vej her, så har vi der været både her og her. Her skal vi ikke ned. Jo, her kan vi også ned. Det er sådan meget, men så skal vi ikke have en trailer på. Det er sådan en meget mærkelig vej. Ned til sådan et stenbrud. Det har også der ikke været rigtig lang tid. Det er sådan meget, det kunne vi godt. Uden trailer selvfølgelig, men jeg kan ikke komme ud her med en trailer på. Nu har han så... Jeg ved ikke hvad det her er, som om han har puttet et andet job. Ja, der er sådan en stenbrud, og det er sådan super svært at komme op. Det er som om han har puttet noget andet her. Noget bil. Ja, men der skal vi ikke til her, fordi det er for eksperter, der har lavet videoer, hvordan man gør det, og det er sådan stort set umuligt. Men det kunne man så gøre. Men jeg tænkte på min det med driver. Ja, hun har, når den her op her, skal simpelthen huske at skifte. Når hun har åbnet hele mappen, Sarah her har åbnet hele mappen, og hun er ved at køre de der kemikalier licens. Så det også kan blive åbnet. Så jeg plejer at køre long distance, og så kører jeg den anden ADR op, og så sætter jeg på balance for resten af tiden. Det kan vi gøre, fordi så er hele mappen åben, og den kan tage alle laster med kemikalier. Ja. Yeah. Der er stadig et godt stykke til Murmansk. Så den her fragt er ved at udvikle sig til sådan et evighedsprojekt, hvor jeg aldrig kommer frem. Det skal det ikke være, fordi jeg skal også videre i Spanien. Og nu skal vi sove. Men jeg skal ikke bare gøre det her, hvis vi kan det. Og lige noget herop til venstre. Så vi skal... Lad os få det overstået.
det. Så vi bare her. Så, godnat Anton. Ja, der er de penge kommet for de der, står der. Drive Sarah has leveled up. Income 16.000 from Drive Uvoy. Det var ikke så meget. Og Vonne has leveled up. Ja, så skal vi faktisk, der står der, level was paid. Så må vi lige kigge på de driver igen. Lad os simpelthen opgradere, så man kan rejse i København. Lad os bruge 100.000 på det. Og det viser hver gang, når man opgraderer. Nu er jeg tilbage i København her. Det viser hver gang, man opgraderer. Nu har vi stor garage i København, og vi har plads til 2 mere trucks. Og nu kan vi altså sove der og benzin og alt muligt. Vi sender noget large, og vi har 2 mere, men vi har kun 28.000, og nu begynder vi ikke at låne en masse penge mere. Lån er ved at betale godt ned. Vi lader det bare være, som der er her. Det her lån er kun 37.000 tilbage. Men vi låner ikke mere. Og ja, så var det... en af driveren var level up. Ja, long distance, det var simpelthen det. Og hun lever op, så det skal vi altså lige huske, når den når tom. Når den her er helt op på alle de her kemikaliecertifikater, gør jeg simpelthen balance, og så er jeg færdig med driveren. Men ja, det kan man selvfølgelig ikke gøre, hvis du har 50, der er for meget klinge. Det gjorde jeg så med min egen. Så vi kører på ADR begge to. Men lad os køre derop nordpå til Murmansk herop for at afslutte den her mærkelige mærkelige fragt. Og burde vi, nu har vi sovet og benzin, burde vi køre derop nu. Nu jeg skal sove igen. Lad os trille det op. Hov, hvad nu det? Det er der nordpå, vi skal. Jamen, jeg har så på den måde, jeg har drejet her. Det er simpelthen den anden vej, vi skal.
god til at bakke, selvom du måske lige synes, det er sådan noget. Vi skal lige sove, før vi tager